Hvad du sagde, du hed, ven? Rikke. Bare for noget, siger du? Rikke. Se, der nogle gange, hvis man bliver trykket her i panden, så det er helt væk. Så må man faktisk ikke åbne munden, når man bliver trykket lige der. Se, hvad du siger, du tror, du hedder? Ja, det havde jeg så sådan lidt på fornemmelsen. Lidt på fornemmelsen. Og dit navn, det var? Johanne. Johanne? Der skal man også lige have så tryk her, så er det bare helt væk. Hvad siger du, tror du hedder, ven? Ja? Og den ser ud, som om den er helt... Hvad siger du, du hedder, ven? Undskyld, den skal jeg lige igen. Hvad var det, du sagde, du hedder? Jeg hedder Karen. Hvad fuck griner jeg? Og så seriøst, luk dig røven. Ja, så bare, hvad var det så, du hed? Karen. Karen. Jeg dømmer ikke noget. Jeg bare, det er 2022, så man lige passe på. Jeg ville have gættet dig som dreng. Altså, det var bare det. Hvad er der med det? Det er sgu ligegyldigt. Ja, det er ligegyldigt. Jeg troede bare, du var en dreng. Så, men... Ja, det er jeg sgu da også. Hvad snakker du? Jeg er sgu da forvirret lige nu. Men du er dreng? Ja, jeg hedder Karen. Hvad fuck er galt med? Ikke noget. Det er bare lidt atypisk. Hvorfor er det atypisk? Det er det normalt. Det ved jeg ikke. Jeg synes bare ofte, så når man møder en, der hedder Karen, så er det en pige. Åh, hold nu kæft. Ej, vi kan lige prøve at stemme om det. Alle dem, der synes, Karen, det er tøsenavn, op med en lap. Åh, luk nu, wow. Og hvis det er dig, der vinder, hvad præmien så? En hund. En hund, ja. Ja, hvad er det nu, det er for en hund? Golden Retriever. Ja, en retriever. Sådan en lille valp. Mm. Ja, den sidder der. Den sidder herude, den er rigtig godt. Hvis det er dig, der vinder, hvad er det så præmien er til dig? Harry Styles. Harry Styles. Ja. Han var svær at fange, men vi har ham til dig herude. Ja, det bliver godt. Hvis det er dig, der vinder? Jeg skal have Hawaii. Hawaii? Ja, ja. Så det er dig, der bliver ejeren af Hawaii. Ja, det bliver fedt. Ja. Men vi har skødet herude. Hvis det er dig, der vinder, Lærke, hvad er præmien så til dig i dag? Ja. Vi har skaffet en hel buket til dig herude. Ja. En, to, tre, statue! En, to, tre, statue!